Hej, Em. Hej. Kom nu, vågn op. Au! Jeg er vågnet op, Em. Nej, jeg mener ham her. Hvor stod det der? Ja. Okay, lad os se her. På tavlen, hvad der står i dag. Oppe i toppen står der, at det er en hund. Men det der ligner altså en kat, synes du ikke også? Ja. Og 2 plus 2 giver 22. Jeg troede, det giver 4. 0 plus 0 giver... Wow. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Hov, hvad står der herovre? En besked? Ikke mere sommerferie. Muhahaha. Okay. J, lad os flygte. Kom, J. Hvad laver du, J? Jeg tror måske, vi skal samarbejde. Nå. No. Ikke altså. Okay. Men vi spiller altså teamwork. Altså, vi skal samarbejde. Op i. Kom. Og nu skal vi sidde sammen, står der. Så vi skal rigtig teamwork. Du hopper først. Vent, man kan være ham. Ej, det gider jeg ikke at være. Kom så, J. J. Kom nu, hop. Nå, sker der noget, J? Jeg er lidt før. Okay, kom så. Vi sætter sammen. Så hopper du. Jeg har en sådan snor, der sidder fast. Hop. Åh, J, du står godt nok til. Jeg tror, man dør af læsestrålerne. Yeah. Oh, nej, jeg tror, læreren kommer efter os. Jeg er ikke så vild. Jeg tror, han har opdaget, at vi flygter. Ja. Tror du ikke også, Jod? Okay, Jod, tryk på knappen, så åbner den døren. Okay, kom. Vent, stop lige. Stop, prøv lige at komme. Han græder. Jeg tror bare, vi lader ham være, så kan han selv komme op. Og jeg vil gerne være rød. Jeg er blå. Kan du godt stå i hjørnet måske? Kan så. Wow, jeg var lige ved at gå derned. Jo, det er din tur til at gå derned, hvis du er blå. Okay, kom så, Jod. Nej! Ja. Kom så, gå. Jo, måske en anden. Okay, jeg dør. Okay, så jeg skal være rød igen, ikke? Ja. Sådan, kom så, Jod. Det er lige meget med ham. Ja, han er lige meget. Det er også to, der, der samarbejder. Jo, det er dig, der er blå. Yes, vi klarer det. Wow, prøv lige at komme her. Prøv at komme her. Han har en kæmpe næse. Wow. Hans øjne er kæmpe. Hans øjne er lige så store som dig. Okay, Jod, kom så. Jeg tror, vi skal ramme kuglerne på de der skydeskiver. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1, skyd. Og løb. Den tæller ned fra 10. Kom du med? Okay, Jod, skal jeg løbe? Så orange. Okay. Jeg synes, vi samarbejder ret godt, synes du ikke også, Jod? Ja. Så hvad skal jeg åbne for? Blå. Okay. Jo, jeg synes faktisk, at vi er rigtig gode samarbejdere.
Ja. Synes du ikke også? Åh. Så åbner du for mig, ikke? Så gul. Åh, jeg vil lige være faldet ud over. Hey, jo, lad være. Kom så, jo. Det her, jeg synes faktisk, det er ret nemt indtil videre. Ja. Hvor har den bold fra? Jeg tæller den. Tog du den med? Ja. Kom, jo. Og så går du bare igennem. Så går du bare igennem. Du siger, når du er igennem. Jamen, du sagde engang, at du var igennem, men jeg kunne se den uden automatisk. Ved hvad? Ved. Jo. Jeg synker bare ned i jorden. Vent lidt, der er en flymaskine. Vent lidt, inden vi går ind. Ja. Ja. Så siger vi, jeg tror, vi er klar. Det tror du ikke også, Jod? Ja. Flyver vi med en flymaskine væk fra alt det her? Væk fra skolen? Hå! Der er en bil. Wow, han står bare der igen. Jeg tror ikke, han... Det er mig! Nej, det er mig, der er der. Nej. Kan du ikke se det? Det er mig. Nej. Ved, jeg kan gå igennem. Vi kan gå igennem også. Jod? Jeg har lige åbnet en shot igen. Du kan tage sådan en her, og så... Jeg flyver, Jod! Juhu! Nå, vi vil bare sige tak, fordi I så den her video. Hej, hej! Juhu! Hvor er du henne, Jod? Ja, over i skolen. I skolen? Hvor? Nå, men, tak fordi I så med i den her video. Hej, hej!